Hej. I det her program, der går vi underansigtet igennem lidt hurtigere og med nogle flere gentagelser. Så hvis der er nogle af øvelserne, du er i tvivl om, så vil jeg anbefale, at du kigger i den tidligere video, for lige at få dem forklaret igen. Og vi starter med at trække vejret dybt ind, og ud gennem munden. Og en gang til, træk vejret dybt ind, og ud gennem munden. Og bare slip alle spændinger. Træk vejret dybt ind sidste gang. Og lad skuldrene falde ned samtidig med et under ud. Sådan, så er vi klar. Tag hænderne op om kæben. Du kan eventuelt lade lillefingeren være inde ved næsen. For lige at holde her. Og så laver du kysmund, dog face, og trækker til højre. Og vi tæller til 15 her. 1, 2, 4, 7. Og slap af. Og en gang til den anden side. Kys mund. Og tryk munden til venstre. Skuldrene ned, træk vejret, og slap af. Lige slap af under ansigtet. Så gør vi det en gang til. Hænderne op som en kop under hagen. Du kan tage lillefingeren ind, så du kan lave et lille bitte pres ind på siden af munden her. Så kys mund, og jeg kysser til højre. Tryk ind med lillefingeren en lille smule. 1, 2, 3. Og slap af, træk vejret, skuldrene ned, og kys mund til venstre. Tryk ind med lillefingeren. 1, 2, 3. Og slap af. Og lige slap af under ansigtet. Det kan være, at du kan mærke det her ved hagen nu. Og det begynder at syre lidt, så vi gør det lige en sidste gang. Lav kopper om hagen. Lillefingeren ind til næsen. Kys mund. Tryk ind i højre side. Brug musklerne hele vejen herned. 1, 2, 3. Og slap af i munden. Træk vejret. Lad skuldrene falde ned og kys mund og til venstre. 1, 2, 7, 8. Og slap af. Og så kan du lige lave sådan og lige at slappe af i læben. Så laver vi det høje kys. Hold rundt om kysmund. Venstre hånd på panden, og så kigger vi op, og så laver vi 15 kys op i luften. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, og kom ned. Og spænd læberne over tænderne, jokersmil, tungen ud. Og det gør vi også i 15 sekunder. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Træk vejret og skru ned. Og sådan, 14, 15. Det gør vi en gang til. Kys mund. Hold rundt om munden her, venstre hånd på panden, og kigger op og kysser 15 gange op i luften. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
træk vejret, skuldrene ned, kom tilbage. Yogamund. Tungen ud og bid sammen om tungen. 15 sekunder. Slap af. Og sidste gang. Kys mund. Hold rundt om munden. Venstre hånd på panden og kigger op og kysser 15 gange op i luften. 2, 3, 4, 5, 8. Træk vejret, skuldrene ned, kom tilbage, jokermund. Tungen ud og bid sammen. Ja. Og slap af. Så skulle du gerne kunne mærke det i læberne. De føles sådan mere plump. Så laver vi den første for kindbenene. O-ah. Så vi siger O-ah. Tag kinderne helt, eller mundligerne helt tilbage. Holder om kinderne. Og jeg tæller til 15. Dun. Og slap af. Wow, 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 wow. Og det gør vi en gang til. Wow. Alle tænderne frem. Hold rundt om kinderne. Skuldrene ned. Træk vejret. Og vi tæller til 15. Vi er ved med at spænde ind mod eller sådan siderne helt ind. Lad det helt op under øjnene heroppe. Og slap af. Wow, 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 wow. Og træk vejret, skuldrene ned. Og sidste gang. Wow. Vis alle tænderne, måske endda lidt af gummerne. Og munden ind helt tilbage, så langt du kan. Lige med at presse tilbage i 15 sekunder. Og hold rundt om kinderne. Hold ikke det op i øjnene. 3, 4, 5. Og 9, 10. Lidt mere, lidt mere, lidt mere. Hold tilbage. Og slap af. Wow, wow, wow. Træk vejret. Så laver vi den næste for kindbenene, som er kindbens cheek hook, kindbenskrogen her. Tager fingrene her, tommeltotten under øret, og laver den yogamund-agtig her. Og så løfter I kindbenene. 15 gange. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og slap af. Så efter vi har lavet den, så laver vi lige sådan en åndedræt her. Og det gør vi en gang til. Lav en lille krog om kinden. Her under øjet. Og joker. Smil, og så løfter vi kindbenene 15 gange. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, og slap af. Sidste gang. En krog på kinderne. Yogamund. Og vi løfter 15 gange. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
9, 10, 13, 14, 15. Slap af og træk vejret. Så går vi videre til øjnene, og nu går vi op og begynder at lave op til 50 gentagelser af den her V under eye press her. Så vi laver 50 samme sådan klemninger. Så gør dig klar, lav V under øjet, tommelfingeren på hagen, træk vejret, skuldrene ned, og vi starter 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, træk vejret, 27, 28, skulder ned, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, bliv ved, 39, 40, vi er der næsten, træk vejret, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, træk vejret, 49 og 50. Og slap af. Og så tager du lige og trykker med pegefingeren herind. Inderst ved inderste øjenkrog. Og luk øjnene. Tag en dyb indånding. Pust ud. Og lige tapper her. For området til at slappe af. Og så går vi videre til crow feet, eller det her kravfødderne, smilerynke, pressen her, hvor vi tager rundt om, eller nipper fast om øjenbrynet, udsiden af øjenbrynet, de 2 andre fingre ned under øjet, og tommelfingeren bag øret. Og der tager vi også 50, og det gør vi bare stille og roligt. Så luk øjet, 1, 2, 3, 4, 5, skulder ned, 6, 7, 8, 9, 10, 11, træk vejret, 12, 13, 14, 15, 16, og mærk ydersiden af øjet, øjenkrogen, og helt ud på siden af hovedet ude ved tændingen. 25, tror jeg nok. 26, 27, 28, 29, 30, 32, skulder ned, 33, 34, 35, 36, træk vejret, 37. Så bare vi ved. 41, 42, 43, 44, slap af i panden, 45, 46, slap af i nakken, 47, 48, 2 tilbage, og 50, og slap af. Det har løftet godt herude, kan jeg i hvert fald mærke, og åbne op. Så løfter vi siden af øjenbrynet, for nu har vi allerede åbnet lidt op, så åbner vi endnu mere op og slapper af i 11-linjerne her. Vi gør klar til den her 11 line relaxer. Flot navn, jeg har givet den. Og så løfter vi, og den løfter vi 20 gange. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 og slap af. Så er det tid til den sidste, hvor vi lige løfter hele kraniet, kan man måske kalde det, den membran, der ligger heroppe. Så vi tager hænderne op på hovedet, fingrene her, og så løfter vi øjenbrynene i sådan 5 pump. 1, 2, 3, 4, 5. Mærk det helt op med ørerne og nakken. 1, 2, 3, 4, 5. En gang til. 1, 2, 3, 4, 5. Træk vejret. 1, 2, 3, 4, 5. Skulderen ned sidste gang. 1, 2, 3, 4, 5. Og slap af. Og ånd ud, hagen ned på brystet. Træk vejret ind, rul hovedet til højre. Og ånd ud, hagen ned på brystet igen. Og træk vejret ind, rul hovedet til venstre. Og ånd ud, hagen ned på brystet igen. Og træk vejret ind og kom op. Og det var sådan set underansigtsprogrammet. Og så tænkte jeg, fordi at jeg kan se, at det tog jo bare lige sådan 17 minutter. Så vi har lige nogle minutter tilbage, hvor jeg gerne vil vise jer en ny bonusøvelse til de linjer her. Både magnet og næse-mund-linjer. Og det er den, hvor vi tager 2 fingre ind i munden og holder på kinderne, og så presser vi med kinderne. Altså man bruger dem ligesom en vægt. Så man tager dem ind sådan her, og holder ud. Og så bruger du kindmusklen til at presse fingrene ind. Så det gør vi, og når vi har gjort det, så laver vi lion breath, hvor man så slapper af og åbner helt op. Så lad os lige gøre den, for den er nemlig rigtig, rigtig god til at træne de her muskler hernede. Vi gør det 10 gange. Og fingrene ud, træk vejret ind. Højre hånd på panden, slap af i panden. Og ved udånding, så stik tungen helt ud, åbne helt munden helt op og kig opad. Sådan. Gør vi lige en enkelt gang til. Fingrene ind og hold ud på kinderne. Tommeltotten op langs næsen her, så man lige holder lidt op i den her næse-mundfold. Og tag fingrene ud, træk vejret ind, højre hånd på panden. Og en ud, lion breath. Den spænder også rigtig godt af her, og det er detox breath, det her lion breath. Så den kan man godt lave sådan et par gange morgen og et par gange aften, hvis man lige vil have afspændt og givet slip i de her skuffelinjer her. Følge kinesisk face mapping, så er det skuffelsen, der sidder lige her. Så det er rigtig godt lige at få givet slip på det efter en lang dag. Rigtig god fornøjelse. Hej.